Santin, Vitor Kæle. Fint spillet ud til Pierre Bengtsson. Jeg synes, de kommer med god energi i FCK fra starten af. Og det er kæmpe mulighed over Cesar Santin, der er tæt på at gøre det til 1-0. Der løber han i ryggen på Thelander, og ja, det er rigtig, rigtig, rigtig godt drejet på stolpen. Også kampe, hvor der blev eksperimenteret rigtig meget, hvor de nye unge folk kom ind og mærkede Superligaens sus. Ja, nu er du tilbage i det, der skal virke fra dag 1. Ja. Udmærket spillet her. Overlæggeren! Fra Nikolaj Thomsen. Jamen dog. Under afslutninger, man kan bare notere sig, Johan Wieland, han tager en kigger på den der, for hvad kan han gøre? Ingen Marvin Poirier inde hos FC København. De har altså haft problemer i forreste række, synes jeg. Man må sige, Søren Frederiksen indlæg ind mod Jeppe Kurt. Sigurdsen får det væk. Kasper Risgaard udmærket til Nikolaj Thomsen. Wow, den lever, den bliver til et mål. 1-0 til OB. Der ved han ikke rigtig, hvad han skal. Nikolaj Thomsen prøver han et spark. Og, ja. Men de åbner kampen lige pludselig i forhold til, hvad vi sidder og taler om. Det skal Bolaños forsøge at udnytte med sit frispark. Det bliver Pierre Bengtsson. Og der, den rammer ind på din mur på vejen. Og dermed har vi fået anden halvlejs andet mål på næsten 3 minutter. Og det er jo både med lod og triser. Ja, den rammer jo muren, og Nikolaj Larsen har bevæget sig. Lad os prøve at se her. Der er ja, så ændrer den jo fuldstændig retning på vej den anden vej. Augustinusen er hårdt pres på dem nu. Jeg synes også, man skal til at holde øje med Risgaard. Hvor meget er der tilbage i ham? Han sagde altså, at det var ikke fysisk på toppen, var før den her kamp. Det gør han godt, det er Risgaard. Og lige det er noget, han ikke kan høre. Og ind i skyggen inde på FCK's banehalvdel her. Kasper Kusk. Og der går stor mulighed til OB'erne. Det er kæmpe mulighed, Søren Frederiksen. Hvor skulle målene komme fra hos OB? Nu har de to angribere taget den og løbet med den. Tidligere FCK'er Søren Frederiksen gør det til 2-1. Men den gode åbning er jo den over på højre side, som også Kasper Kusk har lagt her. Det er strålende arbejde. Han har været der før. Han har været der før, ikke? Og kommer ind, bruger egentlig undervurderet ham, giver ham lidt rent fysisk. Mathias Wigman ligger der af, og så har han jo friske ben. Og Johan Wieland har set den i god tid. Henrik Dalsgaard. Og hvad så her? Stor mulighed til FC København. Det er Tokele. Er man klar? Han kommer lige for sent. Kæmpe mulighed til FC København. Nej. Ja, prøv at se Vitor Kæle, der bruger sin krop rigtig fint. Ja, det er flot. Nej, nej, nej.